Hvor er det sjovt, det er super ninja med en laserøjne. Du kan da være super baby ninja. Go, super baby ninja. Nu er han der på. Kom lige og dance. Kiks, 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 kiks. Få det. Slap af, mand. Jamen. Vi skal ikke sende drengen ned til Andreas. Ja. Hvor er han? Jeg synes, han har nogle kæmpe store fødder i forhold til resten af sin krop. Så det er altså nogle mennesker, der har. Så. Nu fik jeg ned af øje på den Marie Kiks. Må jeg også få kiks? Jeg kan også få en Tobias.